Hvad laver man, når man er i Sverige og holder pause sammen med fru Hansen? Så spiser man kage. En, hvad fanden var den hed? En klædt korker med glas. Chokoladekage med is. Og den smager godt, tror jeg nok. Vi har ikke smagt den nu. Det gør vi nu. Det er meget godt. Klædkager med glas.